Elsker du mennesket? Af Niels Petersen. Mennesket kom imod mig, slæbende tungt. I vejen bag det slimede spor af løgn, af væskende sår. En røst rungede, elsker du mennesket? Nej, sagde jeg, jeg kan ikke. Elsk, sagde stemmen. Mennesket kom nærmere, krybende. Savlene af lyst, med fluer og utøj i buens vunder. Og røsten hamrede, elsker du mennesket? Nej, sagde jeg. Elsk, sagde stemmen. Nærmere, langsomt nærmere, tomme for tomme. Stanken tog til af løgnens tusinde syre. Og røsten truede, elsker du mennesket? Nej, jeg elsker ikke. Elsk, sagde stemmen. Der rejste mennesket sig, og det rakte sine hænder imod mig, og se, navlegabene væskede rødt. Til skulderen var de nøgne arme dækket af syndens sorte sår, og mennesket lå, således har Gud elsket. Der faldt et bind fra mine øjne, og jeg råbte, menneske, jeg elsker dig. Og min mund var fuld af blod, af menneskers blod.